tag på bådtur ned ad den smaragdgrønne Manavgat-flod. Vi sejler ud på en traditionel tyrkisk træbåd til det sted, hvor Manavgat-floden møder Middelhavet. Her har du mulighed for at tage en dukkert i enten det varme saltvand eller det kølige flodvand. Mens båden fortsætter mod Manavgat by, kan du nyde en dejlig frokost ombord. I Manavgat besøger vi det imponerende vandfald, som sætter rammen om det perfekte feriebillede. Endelig vil det være mulighed for at gøre en god handel på det store lokale marked i byen.